Velkommen til Spørg om Tro. I dag vil jeg give 5 gode grunde til at læse i Bibelen. Hvis man vil undgå at miste alt for mange pointer i dansk kultur, for eksempel romaner, noveller, film, kunstværker af den ene og den anden art, så skal man læse Bibelen. Utallige gange så trækkes der på beretninger og citater fra Bibelen, og den, som ikke kender Bibelen, fanger det slet ikke. Så det er sådan set i sig selv en god nok grund til at læse Bibelen. Men for mig er det langt fra den væsentligste. Jeg har 5 andre gode grunde. Den første er, at at læse i Bibelen, det er som en oase for en ørkenvandrer. I salme 1 i salmernes bog sammenlignes det at læse Bibelen med at være et træ, der er plantet ved en bæk i ørkenen. Indimellem kan det at være kristen jo opleves som en ørkenvandring. Tvivlen bider sig fast. Der sker sådan en indre indtørring, og man oplever ikke rigtigt, at det sprudler. Så er Bibelen som en kilde, en oase i den der ørkenvandring. Det står i salme 19 om Guds ord, at den styrker sjælen. Som det friske vand styrker en ørkenvandrer. Derfor læser jeg i Bibelen. Den anden grund til at læse i Bibelen er, at Bibelen er som et vindue ind til Guds store virkelighed, som jeg ikke finder tilsvarende nogen andre steder. Jeg tænker lidt om det, som når jeg vågner om morgenen på mit soveværelse i en dunkelhed, fordi gardinet er trukket fra, og i den der fims efter en hel nat i et lukket rum, og der ligger sure sokker henne i et hjørne, og så stå op og trække gardinet fra, og lyset kommer ind og åbner vinduet, og den friske luft kommer ind, og så sætter sig der i vindueskarmen. Bibellæsning er for mig at sidde i vindueskarmen. Se ud i Guds store verden uden for mit lille lukkede rum, og samtidig få den her friske luft og det klare lys, som slet ikke er inde, hvor jeg bor. I Bibelen møder jeg Guds store virkelighed, som jeg ikke møder den andre steder. Derfor er den værd at læse. Den tredje grund til, at jeg gerne læser i Bibelen, det er, at i Bibelen, der taler Gud. Bibelen er Guds ord. Ikke bare som ord, der var blevet talt en gang og skrevet ned for 1000 år siden, eller 1500 eller 2000 år siden, men Guds ånd, Helligånden, er i ordet, og det betyder, at når jeg læser det, så møder jeg på en måde Gud selv. Gud kommer og taler til mig igennem de her ord, som egentlig har stået fast i hundredvis af år. Og taler om noget, der har betydning for mit liv, fordi han er til stede ved sin ånd i ordet. Og det betyder, at en samtale bliver mulig. Gud taler til mig, jeg taler til ham i bønnen, og samtalen opstår. Hvis jeg ikke havde hans ord, så blev min samtale med Gud i høj grad bare en monolog, hvor jeg snakkede og snakkede. Derfor er det godt at læse Bibelen. Den fjerde ting, jeg vil nævne, det er, at i Bibelen giver Gud mig vejledning til frelse. Paulus skriver i 2. Timotheus kapitel 3, at de hellige skrifter er givet for at give os visdom til frelse. Det betyder, at jeg derfor er vide, hvordan Gud har handlet for, at jeg kunne blive frelst og få det evige liv. Og at hvad frelsen indebærer, og hvad frelsens mange forskellige gaver er, og de rækker så at sige til mig, mens jeg læser det, og jeg får lov til ikke bare at forstå det, men tage imod det og tro det og tage det til mig. Så i Bibelens ord rækker Gud mig frelsens gaver. Derfor er den værd at læse. For det femte, så indgår Bibelen også i Guds proces med mit liv. Samme sted i 2. Timotheus kapitel 3, der siger Paulus, at alle Bibelens skrifter er fyldt af Guds ånd, og derfor er de gavnlige til, at det menneske, som hører Gud til, kan blive et fuldvoksent menneske, udrustet til alt god gerning. Gud bruger Bibelens ord, hvor han selv er til stede ved sin ånd, til at lade os vokse i tro og vokse i kristen modenhed og udruste os til det liv, vi skal leve sammen med ham og i tjeneste for andre. Derfor er Bibelen en god bog at læse.